Hej og velkommen. Hej og i dag er det efterårsferie. Ja. Og derfor har vi fundet en sjov lille efterårskræer. Er I klar? Ja. I dag skal vi ud i naturen og finde. Yeah. Og så er det i mors gamle skraldespand efter syltetøjsplads. Er I klar? Og så er det også bare med at have det sjovt. Så er I klar? Ja. Lad os komme her. Til denne her skal vi bruge nogle syltetøjsglas rengjorte. Noget skolelim. Jeg bruger lige nu den, der er ikke gennemsigtig. Bare sådan en hvid skolelim. Find det lim, I kan finde, der passer bedst til glas. Så har I været ude og plukke og finde en masse smukke efterårsblade, for dem skal vi også bruge. Og så har jeg fundet nogle pensler og noget til at putte limen i. Så nu er vi klar til at komme i gang. Det man egentlig skal nu, det er, at man skal finde et syltetøjsglas. Så skal der lim på, og så skal der blade på. Er I klar? Ja. Hvad for net vil du have? Ja. Jeg vil perfekt. Man kan jo starte med at lægge det lidt ned til siden, og så kan man tage de blade, man gerne vil have. Prøv at tage nogle stykker blade først. Og læg her, så I har dem. Prøv at finde nogle blade. Oh shit. Men jeg vil også have sådan nogle. Dem kan man ikke sætte på. Kan man sætte dem her på? Man kan sætte blade på. Prøv nu lige at se her, nogle fine lysestager, der lige er kommet. Jeg har en med og jeg bor med en finger, og jeg bor med to fingre. Den tændlyser? Ja. Det er rigtig midt på lejderen. Og Haley, hun har puttet rigtig mange lag blade på, er det ikke rigtigt? Er de blevet flotte? Er de blevet lige, som vi vil have det? Ja. Det var jo faktisk det vigtigste. Vi glæder os til at høre, om I laver nogle, er det ikke rigtigt? Ja. Hvad skal de huske at gøre nu? Giv os lige et kæmpe nej. Abonner på kanalen. Rigtig god efterårsferie. Vi ses næste gang. Hej.